Hvad siger du til stemningen indtil videre her? Det er fantastisk. Der er, der er solskin, der er god stemning. Det kører. Hvordan er stemningen indtil videre? Den er super. Høj stemning, og det er real Danish hygge, som de vil have sagt det. Vi har fået masser af øl, og solen er høj, så det er fedt. Og der er gjort en del ud af velkomsten her til de der 15, 16, 1700 FC-fans, der er kommet. Hvad siger du til det? Det er fedt, og det er også fedt, at Leicester gør noget ud af de Champions League for første gang. De får svært ved at komme igen, og det er fedt, de gør noget ud af det. Og så synes jeg, det er også fedt med en fodboldkamp med fælles fanzone. Så det synes jeg, det er top op, at vi kan mødes sammen og gøre det til en fest og vinde. Og lidt fish and chips og et par pints, eller hvad? Ja, lige præcis. Det er det, vi er her for. Fish and chips, 3 point og pints og flere pints. Og hvordan er Carlsbergene på fadøl her? Ja, vi er gået over til noget andet noget. Det smager godt. Vi startede på en Carlsberg, så kom vi over til noget, jeg ved ikke, hvad de har købt. Men Carlsberg, det er klart det bedste her. Og mavefornemmelsen forud for kampen? 100 sejr. Altså, der er ikke nogen tvivl. Sejr, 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 sejr. Og sådan det. Og hvordan er promillen indtil videre? Meget høj, men den kan blive langt højere. Har du noget at blæse i? Hvad tror du, det bliver for en kamp i aften? Jamen, jeg er lidt i tvivl. Jeg håber lidt, at FCK kan køre lidt på kontra og så udsætte deres langsomme midterforsvar. Så det kommer lidt an på opstillingen, men det bliver svært med, hvis vi skal køre med Santander og corner på toppen, fordi de er stærke angriber. Vi skal bruge noget fart op foran, så tror jeg, vi vinder. En fed stemning på tribunen og spille mod de engelske mestre. Det bliver en oplevelse. Se Daniel Amaté forhåbentlig. Og så selvfølgelig en sejr. Det er det, vi skal have. Ja, en sejr, god stemning og ja, noget lidt 3 point forhåbentlig, og ellers så bare fucking oplevelsen, ikke? Og en stor oplevelse har jeg fået, og så et par nye hatte også, eller hvad? Ja, nogle fine hatte. 5 stykker til 500 kroner, det er ingenting. Vi er 5 gutter med 5 hatte. Vi mangler bare nogle fries og nogle burgers, så er vi der.